Vi står her i dag i Smørum Golfcenter for at snakke om et produkt, der hedder TrackMan The Game. TrackMan The Game findes 5 steder i verden, og et af de steder det er i Smørum Golfcenter. TrackMan The Game går ud på, at i stedet for at man står og slår bolde ud på rangen i ingenting, så kan man stå og slå efter nogle mål, hvor vi har nogle radarer, som sidder oppe på taget, som tracker bolden, som kan fortælle dig, om bolden den er fløjet, hvor langt den er fløjet, og hvor meget den er afviget for den linje, du gerne vil slå den på. Det er et optimalt system til at konkurrere mod dig selv, eller konkurrere mod nogle andre, som du er ude at spille med. TrackMan består af 3 elementer. Det element, vi vil fokusere på, det er det, der hedder TrackMan The Game. En af de mange funktioner, TrackMan The Game har, det er, at man kan spille 18 huller på 18 minutter. TrackMan The Game er jo ikke kun til at konkurrere mod hinanden, men det du også kan gøre, det er, at du kan analysere de enkelte slag, som du slår på TrackMan i, hvor langt de flyver og hvor meget de afviger fra målet. Vi ses i Smørum Golfcenter. Åben for alle. God nok til de bedste.